Kun det, jeg ser, jo. Ham kender jeg. Kender du ham? Den gang, han levede. Er det rigtigt? Han var sådan lidt til sidst en stenet hippie. Ja, især fordi det ligner så godt. Er det første gang, du ser det her? Ja, det er første gang, jeg ser det her. Hvad mener du om det? Jeg synes, at det er wow, det er godt nok stærkt, det der billede der. Wow. Hvad forestiller du på? Det er indre skrig, det er jo vel... Det gør Måk jo også. Ja, men det er på en måde stærkere. Er det ikke det, synes du? Ja, meget stærkere. Ja, meget stærkere. Ja. Det her, det er jo hele verden, der skriger. Det er jo forfærdeligt. Jamen, det er sådan, wow. Ej, det er næsten ikke sådan noget sikkert. Nej, kom, vi skrider. Der er ikke mere end det her, hva'? Har I set det allerede? Jo, der er også noget herinde. Ja, det er en af stenene. Nej, det er det. Åh, nej, nej. Det er der. Der ligger en død mand for helvede. Ja, skamme. Men det er også en ret fin idé. Altså, hvor man smager det der. Det er jo ikke så opmuntrende, kan man sige. Nej, det må man sige, men det er jo nok meget sande virkelighed. Det er sådan meget moderne, mener du? Jeg tror, det er sande virkelighed. Jamen, den kan vi da bare løbe fra, kan vi ikke? Kan man det? Det er da hørt om. Det tror jeg ikke. Men der er alligevel, altså... Der er mere mellem ørerne, eller hvad det hedder? Det er jo for eksempel meget opmuntrende. Du kan ikke ændre din fortid, men du kan selv beslutte, om den skal påvirke din fremtid. Nå, så man har en fremtid. Og genoprettelse og det der, ikke? Så der er muligheder, særligt med Guds hjælp. Ja, jeg skulle lige sige, det der Gud, som griber ind her. Ja. Hold da op. Det er ting, som vi mennesker ikke kan. Ja, kun hvis man tror på ham, ellers så gælder det ikke. Altså, nogle gange kan han også med dem, der ikke tror, du. Nej, det. Det er det ikke snyd. Så får man sådan himmelske gaver, selvom man overhovedet ikke tror på det. Og nogle gange er begyndelsen til tro, er jo faktisk bare at sige, okay Gud, hvis du er der. Ja. Det var min begyndelse til tro. Der var en, der fortalte mig om Gud, og så tænkte jeg, jeg kan ikke tro på noget, jeg ikke kan se, jeg ikke kan høre, jeg ikke kan mærke. Så sagde hun, det er Gud, der giver troen, du må bede om at få den. Så den aften, inden jeg gik i seng, sagde jeg, okay Gud, hvis du er der, vil du så give mig tro. Og det er derfor, du kommer i kirken på Christiania? Det har været en lang vandring, men det var det, der startede det, ja. Hvad den hedder, kirken? Christiania-kirken bare. Og alle er velkomne? Alle er velkomne. Så er det jo et Guds hus. Det er Guds hus, ja. Og hvad er det, kunstneren hedder? Jamen, jeg hedder Lea Rupp, og jeg er en af Christianias kunstnere. Ja. Og jeg har fået sat en udstilling op, der hedder Min elskede narkoman her i en container i Pusher Street. Der er sådan lidt Dante i Inferno eller Helvede, eller altså, det er sådan lidt skræmmende. Ja, men det er bare sådan, som jeg enten har forestillet mig, det er at være pårørende, eller det er det, jeg ved er, hvordan det er at være pårørende, for mig i hvert fald, og hvordan det måske er for en person, der er kommet i et misbrug. Og den kamp, der er der, både for den individ, men også i forhold til den, at de andre, de har i deres liv. Irriteret over, at musikken lige skulle spille det der lige nu. Hvorfor? Fordi det er sådan en ingentings
sådan en afslutningsstykke musik, og slet ikke... Jamen, vi er også ved at afslutte det her tv-indslag. Ja, men sådan. Men jeg kan dele mit, dele mit digt. Det er et ret alvorligt... Det, du vil læse om? En ret alvorlig udstilling, ja. Den hedder Smukke Du. Jamen, ja. Jeg kan dele. Smukke Du. Jeg er blevet til luft, og du er blevet til bly. Tyngende bly, der pulserer gennem mine tanker og gør mig syg. Jeg var ikke syg, men nu er jeg syg. Syg, bange for at miste dig og mig på dit stormende brusende hav. Jeg kan ikke få vejret. Jeg drukner i angst.